er 3 forskellige slags muskulaturer. Hjertemuskulaturen, der kun findes i hjertet. Glatmuskulatur, der findes omkring organerne og sørger for peristaltiske bevægelser. Den glatte muskulatur er ikke viljestyret. Som det sidste findes skeletmuskulaturen, som er den muskulatur, vi vil fokusere på. Denne muskulatur er underlagt viljestyring. På dette billede ses en motorisk nervecelle forbundet til en muskelfiber. Denne nervecelle modtager et signal og videresender dette signal i form af en impuls til muskelfiberen. På dette billede ses en muskel hæftet til en knogle. Denne muskel er tegnet således, at det er muligt at se en muskelfiber, som er denne. Muskelcellen er lang og tynd og ser tværstribet ud på grund af myofilamenterne aktin og myosin. Myofilamenterne ligger i bundter, kaldet myofibriller. Myofibrillerne inddeles i sarkomer af cellelinjer, som er proteiner. I cytoplasmaet rundt om myofibrillerne ligger der mitokondrier. Disse danner ATP, der benyttes under muskelkontraktioner. Rundt om hver muskelcelle ligger en membran, kaldet sarkolemma. Inde i denne membran ligger et T-rørsystem, der fører ind i cellens indre. T-rørsystemet er med til at føre motoriske impulser fra nerveceller ind i muskelcellen. I muskelcellen kaldes ER for det sarkoplasmatiske reticulum, som indeholder en stor mængde calcium. Når der kommer en impuls gennem T-rørsystemet, frigives calcium til cytosolen fra det sarkoplasmatiske reticulum, og muskelkontraktionen kan starte. På dette billede ses et sarkomer bestående af aktin og myosin. Myosinhoderne kan binde sig til aktin ved bindingssteder. Dette kræver, at tropomyosin, der binder rundt om aktin, fjernes. Dette gøres ved hjælp af calcium. Når tropomyosinen fjernes, sker det ved, at aktintråden snor sig, således at tropomyosinen fjerner sig fra bindingsstederne. På myosinhoderne er der bundet ADP og P. Når tropomyosinen er fjernet, og myosinen har bundet sig til aktinen, omdannes ADP til ATP. Denne ATP benyttes, når myosinhoderne løsrives fra aktintråden igen. Myosinhoderne hopper imellem bindingsstederne, hvilket får musklen til at trække sig sammen. Når musklen ikke længere skal kontrahere, skal calcium pumpes tilbage til det sarkoplasmatiske reticulum, hvilket får alle myosinhoderne til at slippe aktintråden, og musklen slapper af. Der findes 3 forskellige muskelceller. Type 1, som er røde og er langsomme til at kontrahere. Disse indeholder store mængder myoglobin, som er et molekyle, der overfører ilten fra hæmoglobin i blodet til muskelcellens mitokondrier. Disse celler indeholder mange mitokondrier og giver derfor stor udholdenhed. Type 2a og 2b er hvide og kontraherer hurtigt. Disse indeholder en lille mængde myoglobin og har lav ilttilførsel på grund af få mitokondrier og udtrættes derfor hurtigt.